I dag der starter jeg med at læse højt fra den her historie, der hedder Trollehistorien, skrevet af Henning Kure. Jeg læser kapitel 1-7 højt i den her video, og enten så kan du sidde og lytte og følge med på skærmen i, hvad jeg tegner til, eller også så kan du lave dine egne tegninger også. Jeg håber, du er klar, og nu starter jeg i hvert fald med at læse. Første kapitel. Dybt inde i de store skove ligger de høje, mørke fjelde. Kulfjeld hed det største af dem. Det sorte tinde knejste mod himlen, men nåede den ikke. Fra skovene kunne man se det mørke bjerg, og alle vidste, at på Kulfjeld herskede angst og bekymring. Ingen ønskede at gå derhen, men alligevel skete det, at mange var nødt til at gå af Kulfjeld stier. Så gik man stille og holdt vejret, for man skulle nødig vække den fæle trold, som sov i sin hule under Kulfjelds rødder. Grimrian hed den fæle trold. Han lå og drømte i sin hule, mens han voksede. Trolde bliver nemlig født af klipper og af gamle træer. Langsomt vokser de ud af jordens skød, indtil de rigtige trolde. Grimrian blev større og større. Hele Kulfjeld gav ham næring. Han lå og drømte om den dejligste sollyse lund med lysegrønt vårløv og svale skygger. Hen over lundens solspættede græstæppe dansede og legede en prins og en prinsesse med hinanden. De lå og tumlede rundt, så prinsessen både tabte sin kappe og sin lille sølvkrone. Men når en bange sjæl gik af Kulfjeld stier højt over Grimrians hule, så vendte trolden sig uroligt i søvne og drømte onde, mørke drømme. Igennem bjerget kunne han høre de hurtige, nervøse skridt, den hastige hjertebanken, det tilbageholdte åndedræt. Sommetider hørte han også stemmer, der angste og bange kaldte på hinanden. Det skete engang for længe, længe siden, at Grimrian vågnede af sine onde drømme. Han gik surt rundt i sin hule og tænkte, at der nok ikke var godt uden for Kulfjelds tykke klippevægge. Bare de nervøse lyde og de bange stemmer ville holde op, så han kunne sove igen. Sove og drømme om et lyst og dejligt sted. Om en smuk og leende prinsesse og om en prins, som han troede var ham selv. Grimrian skreg og brølede og slog rasende til sin hules vægge, så sprækker og kløfter åbnede sig, og hele Kulfjeld skælvede. De bange stemmer peb i forskrækkelse og skyndte sig bort. Grimrian haltede hvileløst igennem sin hules gange. Hvem vågede at forstyrre hans drømme? Men da han nåede op til hulens indgang, og stemmerne for længst forsvundet. Udenfor blændede solens skarpe lys og ætsede troldens hud, så han brølede i smerte. Grimrian trak sig ind i hulen igen, men opdagede så noget på jorden lige ved hulens indgang. Forsigtigt samlede han en spinkel sølvkrone og den fineste silkekappe op fra jorden. Det var dem, prinsessen i hans drøm havde tabt. Det var Grimrian sikker på. Trolden bar kappen og kronen ned til sin hule, hvor han gemte dem i sin skattekiste. Og så lagde Grimrian sig atter til at sove og drømme og vokse sig endnu større. Kapitel 2. På den anden side af skovene lå der en by. Det var en nydelig by med brolagte gader og torveplads og kirke og købmandsgård og mange huse til alle dem, der boede der. I udkanten af byen, lige op til skoven, boede der en fattig bonde. Hans marker var magre og fulde af store sten, og han havde kun 2 geder og 5 høns og en gammel hane i sin lille stald. Men han var nu blevet gift alligevel, og hans kone havde lige født deres første barn. En lille dreng. Nu skulle man tro, at bonden og hans kone var glade, men det var de ikke. Bonden var bekymret.
Han var jo så fattig, at han dårligt nok kunne skaffe mad til hver dag. Hvordan skulle han så sørge for sin familie, nu hvor de var blevet til tre? Han måtte høre, om smeden havde arbejde til ham. Selvom han egentlig skulle bære sten fra sine marker, så han kunne dyrke noget korn. Bondens kone kunne mærke, hvor bekymret han var, og det gjorde hende bange. Hvordan skulle det dog gå med dem? Hvordan skulle de klare sig? Det måtte være slemt, når hendes mand var bekymret. Konen blev så bange, at hun slet ikke kunne give mælk til sin lille søn. Den nyfødte dreng vidste jo ikke, hvad der foregik, men han kunne mærke sin fars bekymring og sin mors angst, og at der næsten ikke var noget mad til ham. Den lille dreng blev overbevist om, at han snart skulle dø. Sådan er det for nyfødte børn. Bunden og hans kone vidste måske nok inderst inde, at det hele nok skulle gå alligevel. Men det kunne den lille dreng jo ikke vide. Så han skreg i vilden sky hele tiden og kunne slet ikke trøstes. Bunden og hans kone prøvede at gøre det godt for den lille, men han skreg bare videre. I mange dage skreg han, om dagen og om natten, så bunden og hans kone blev meget, meget trætte. Hvad skulle de dog gøre? Ville den lille dreng aldrig blive glad igen? Tredje kapitel. Det er ved tusmørke tid, at skovens trolde kommer frem. De er ikke glade for det skarpe, brændende sollys, og de kan let blive syge af det. Ja, de mørke, onde trolde, de kan ligefrem dø af for meget sollys. Så bliver de til sten, eller bliver opløst, og forsvinder som morgentågen. Men når solen går ned, og dagens klare former udviskes, så boltrer troldene sig i skovbundens skygger. En gammel troldekone var en aften kommet tæt på skovens udkant og menneskenes by, da hun hørte skrig og skrål. Stubbe og sten, sagde hun til sig selv, hvad er dog det for en stakkels skrigehals? Det lyder min sanden og sæl hverken som trold eller dyr. Troldekonen fulgte nysgerrigt lyden af skrig og kom helt hen bag skovbrynets hasselbuske tæt på menneskenes by. Forsigtigt bøjede hun grenene til side. Hun sørgede for at få det til at se ud, som om det var en brise, der strøg gennem bladene, så ingen opdagede hende. Det er nemlig meget vigtigt for trolde ikke at blive set af mennesker, og især ikke af voksne mennesker. Det er lige så farligt som sollys, ja måske farligere. Trolde er overbeviste om, at de dør og bliver til ingenting, hvis et menneske ser dem. Om det nu passer, det har troldene ikke tænkt over, for under alle omstændigheder, så elsker de at lege gemmeleg, især over for mennesker. Troldekonen kunne se den fattige bondes lille gård. Solen var lige ved at gå ned, og luften var helt klar og lidt kølig. Et sted i mulmet skrappede en drossel, og der lød skramlen med spande og skrumlen fra vognhjul inde fra byen. Skovens træer strakte deres lange skygger ind over gårdspladsen og over en rokkende barnevogn, der stod der. Det var fra barnevognen, at skrigene kom. Bunden var hos smeden, og hans kone var ude i marken for at malke gederne, så der var ingen mennesker i syne. Troldekonen listede sig forsigtigt frem langs træernes skygger og kiggede ned i barnevognen. Mugsvamp og melduk, et kært lille kræ, udbrød hun, da hun så den lille dreng. Er du ganske forladt og forglemt? Sikke fjumrede fjolser, som bare lad dig ligge der. Og så tog troldekonen den lille dreng op af barnevognen. Hans øjne blev store og runde, og han glemte helt at skrige. Se, så blev du tavs. Det var tusind ben bedre. Skrigning, det er fjollet. Du laver jo forstyr i hele skoven. Troldekonen gav den lille dreng et varmt og trygt knus. Hende var der ikke noget bekymret ved. Det kunne drengen mærke. Glad omfavnede han hendes store næse, så de begge kom til at grine. Vorter og vildskud, hvor er du dog sød!
udbrød troldekonen, som skovjordbær og ahornsirup og biernes hånd. Ja, det skal være dit navn. Du skal min sanden og sæl hedde honning. Det lød til, at den lille dreng var tilfreds med sit nye navn, for han lå igen. Men så blev han helt alvorlig, for nu skulle troldekonen til at lægge ham tilbage i barnevognen igen, selvom hun nødig ville. Åh, hvor ville det være sjovt at have en unge som dig, sukkede hun og glemte helt at bande. Tænk at være en rigtig troldemor. Honning ville ikke ned i barnevognen igen. Han stak øjeblikkeligt i et højt vræl, og troldekonen vidste slet ikke, hvad hun skulle gøre. Hun skulle jo tilbage og gemme sig i skoven, inden der kom mennesker. På den anden side kunne hun nu heller ikke nænde at lade Honning ligge og vræle i barnevognen, når han nu ville op til hende. Biller og bark, sagde hun så. Jeg tager dig med mig. Honning blev glad. Han grinede og sprallede med arme og ben. Men troldemor tøvede endnu et øjeblik. Det var jo farligt at røve børn fra menneskene. Tænk, hvis de opdagede det og kom ud i skoven for at lede. Skrapper og skader, en frygtfærdelig tanke. Så kom hun i tanke om den lille pose med tryllestøv, som hun havde stjålet fra alferne sidste sommer. Og det havde været næsten lige så farligt som at stjæle fra menneskene. Hun havde glemt, hvorfor hun havde stjålet det, men nu kunne hun jo bruge det. Jeg tryller min sanden og sæl en skifting til dig, udbrød hun lettet. En, jeg kan skifte ud med dig, så ingen kan opdage omskiftningen. Troldemor fandt posen frem blandt de mange ting og sager, der hang i hendes kjole. Så dryssede hun 3 drys alfestøv ud over et lille, spinkelt kastanjetræ med bare 5 blade, som tittede op mellem gårdspladsens brosten. Alfestøvet blinkede og glitrede omkring det lille træ, så det lyste helt op. Og så forvandlede træet sig til en lille dreng, der lignede Honning på en prik. Det var skiftingen. Troldemor lagde skiftingen op i barnevognen. Neller og natugler, hvor den dog ligner. Men alt, hvad man ser, er en falsk lille skal. Det levende træ indeni vil få den til at vokse op, ganske som mit honningbarn. Menneskenes øjne vil aldrig få øje på forskellen. Og så gik troldemor ind i skoven med den lille honning, og de var lige lykkelige begge to. Da bondens kone kom tilbage fra marken med mælk fra gederne, fandt hun skiftingen i barnevognen. Han lå helt stille og lyttede tænksomt til løvets raslen i hasselbuskene. Hun smilede træt. Endelig var hendes barn holdt op med at skrige. Hun kiggede kærligt ned til skiftingen og fik sig en rynke i panden. Et kort øjeblik fornemmede hun, at der var noget galt med hendes barn. For med hjertet ser man altid klarere end med øjnene. Men bondens kone var for træt, så hun valgte at stole på det, hendes øjne fortalte hende. Og sidenhen glemte hun det, som hun ganske kort havde fornemmet. Men oppe fra staldloftet havde gårdnissen set det hele. Og nisser glemmer aldrig, hvad de har set. 4. kapitel. Der blev stort postyr i troldehulen, da troldemor kom hjem med lille Honning. Alle de trolde, som ikke var ude i skoven, skulle se, hvad det var for en lille en, troldemor havde med sig. De pillede ved ham og prikkede til ham og hæv ham i tæerne. Men når Honning kiggede på dem med sine klare, blå øjne, var der nogle af troldene, der blev bange. Skimmel og skurv, han har soløjne, sagde de. Hans øjne skinner så vemmel som klart. Bare det ikke gør ondt. Se, hans ører er små krøllede svampe. Tror I, mon de bliver lange og duskede ligesom vores? Og hvor han lugter. Ja, af sæbe og skum.
Han er ren, ræderlig ren. Skal vi ikke døbe ham i pløre og mudder, så han kan blive en ordentlig trold? Og hvor er hans næse, der sidder kun en vamlende lille vorte? Og hvor er hans hale? Da blev alle troldene stille. De kiggede alle undersøgende på Honning. Den lille fyr var blevet helt forskrækket over alt det hurl om hej. Men det var næsten værre, at troldene stod helt stille og kiggede på ham. Ville de nu slet ikke have ham i skoven? Honning kryb tæt ind til troldemors bryst. Alle kunne se, at han ingen hale havde. Og en trold uden hale, det var bare ikke nogen trold. Og hvis Honning ikke var en trold, skulle han så være et menneskebarn. Havde troldemor stjålet et barn fra menneskene? Alle troldene kiggede nu anklagende på troldemor, og nogle enkelte af dem skyndte at gemme sig, så Honning ikke skulle se dem. Troldemor smilede forlegent. Nu galt det om at tænke hurtigt, og det er der ikke nogen trolde, der er gode til. Heller ikke troldemor. Ingen hale, sagde hun for at trække tiden ud. Ingen hale! Hun løftede Honning op og kiggede godt efter. Søle og splat, stakkels honningbarn, skreg hun så. Han har tabt sin hale. De andre trolde kiggede på hinanden. Nå, så havde den nye unge altså en hale. Han havde jo bare tabt den. Det var vel nok synd. Og pludselig fik alle troldene med lidenhed med lille Honning, og de kom alle sammen hen for at klappe og trøste ham. Du er godt nok fugl og fæl og stykke vederlig at se på, sagde en muggengrøn trold, der havde slimet skimmel i sit skæg. Men du skal se, din hale vokser nok snart ud igen, og så bliver du lige så smuk som os andre. Honning var glad igen. Nu var han sikker på, at han skulle være hos troldene i skoven. Men da troldemor kom hen til sin egen lille hule, der lå under det store, væltede fyrretræs rødder, fandt hun en gammel rævehale frem. Den syede hun fast på Honnings buksebag, bare for en sikkerheds skyld. Fremover ville hun ikke lade nogen anden kaste mistænkelige blikke på hendes honningbarn. Så hvis nogen alligevel skulle få et glimt af ham, ja, så var der minsanden og sæl ingen, der skulle sige, at han ikke var en trold, bare fordi han ingen hale havde. Femte kapitel. For længe, længe siden, ja, så længe siden, at ingen længere kunne huske det, var den fæle trold Grimrian vågnet op med et sæt i sin hule, dybt under Kulfjells rødder. Grimrian lyttede, men der var ingen lyde. Ingen bange stemmer. Intet havde forstyrret ham. Hvorfor var han så vågnet? Havde der været nogen? En tanke slog ned i ham, og han for op og haltede hastigt hen til sin skattekiste. Havde der været nogen i hulen, mens han sov? Og havde de stjålet hans dyrebare skat? Grimrian flåede låget af sin kiste og udstødte et lettelsens suk. Sølvkronen og silkekappen var der endnu. Forsigtigt tog den store trold den lille krone op med sine lange, skarpe negle. Den var til prinsessen. Hans prinsesse. Så lagde han kronen ned igen, for nu kunne han pludselig mærke, hvad der havde vækket ham. Hans mave. Der var en tom, sugende fornemmelse i hans mave. Grimrian var sulten. Han kiggede sig forbavset om, og Kulfjeld holdt op med at give ham næring. Skulle han ikke vokse mere ved klippernes kraft? Rasende slog han til de sprukne, udmarvede klippevægge, så de slog endnu flere revner, og store sten og blokke faldt ned. Grimrian samlede en stor sten op og åd den, men det var ikke nok. Han var stadig sulten. Han åd alle de løse sten og klippeblokke, der var i hulen. Men det var stadig ikke nok. Så åd han af klippehulens vægge og gulv, og han blev ved med at æde, selv efter hans sult var stillet.
Han skulle lære, så en bjerg ikke at gøre ham mæt. Da Grimrian endelig blev træt, kravlede han op i en af Kulfjells sorte huler og lagde sig til at sove igen. Dybt under fjellet var der nu kommet en mægtig grotte, der hvor Grimrian havde ædt klipperne bort. Langsomt løb fjellets tårer ned i grotten og fyldte den med vand, så der til sidst var en næsten bundløs sø under Kulfjell. 6. kapitel. På den anden side af skovene hos den fattige bonde gik det med skiftingen, som troldemor havde sagt. Det lille træ indeni fik ham til at vokse, ganske som en normal lille dreng. Ligesom træerne sagde han ikke ret meget, og han var hele tiden tørstig. Måske var det for at vande træet indeni, at han skulle have så meget at drikke. Der var ingen, der opdagede, at han var en skifting. Men bonden og hans kone syntes alligevel, at han var en sær lille fyr. Ej, nu kan det være nok, sagde bonden en dag. Han drikker jo alt den mælk, gederne giver, og nu vil han også tømme vandkanden. Fra nu af må han spise tørt brød, ellers vokser han sig jo ikke stor og stærk. Skiftingen blev helt forskrækket. Han kunne ikke lide tørt brød, men tænk, hvis bonden blev vred på ham. Så måtte han hellere spise brødet og finde sig i at være lidt tørstig. Skiftingen ville gerne have, at bonden kunne lide ham. Bondens kone gav skiftingen et stykke brød, og han begyndte at spise det. Han tykkede det langsomt, og det var som om, det blev mere og mere tørt. Det var også som om, brødet voksede i munden på ham. Han kunne ikke synke det. Og pludselig kastede skiftingen op, og det tørre brød fløj ud over bordet. Jamen, Jesus! Udbrød bonden. Drengen er jo syg. Bonden tænkte ikke på, at det måske havde noget at gøre med det tørre brød. Men han var alvorligt bekymret. Så skiftingen blev puttet godt i sin seng, selvom det var midt på dagen, og han slet ikke fejlede noget. Fra sin seng kunne han ligge i stuens halvmørke og kigge ud af vinduet. Solen skinnede udenfor. Skiftingen elskede at sidde ude i græsset og lade solen skinne på sig. Men han turde ikke stå op og gå ud. Det kunne jo være, at bonden enten blev vred eller gav ham mere tørt brød. Så skiftingen blev liggende. Selvom skiftingen gjorde sig så stor umage med at være den dreng, han selv troede, han var, ja, så var det altså ikke let at være et rigtigt menneskebarn, når man egentlig var et forvandlet kastanjetræ.